Hallo? Den er væk. Halskæden, den er væk. Ja, vi ses. Det kan altså godt være, at jeg er mega vild til parkour, men jeg finder jo aldrig den halskæde. Det kan være, at jeg skal få noget hjælp. Måske fra en spåmand. Kom ind. Undskyld. Er du spåmand? Ja, det er jeg. Hedder... Stop. Det er ikke dig, der skal fortælle mig noget. Det er mig, der skal fortælle dig noget. Vel en. Så det handler om din halskæde. Var det din mors? Ja. Hun døde, da du var 8 år gammel. Hun er en hjertefyldt vinde. Gud, hvad kan jeg tænke jer? Du har altid været ene barn. Du har altid ønsket dig en lillebror. Hun har været død i 5 år nu. Du har været lige med din far. Hvordan ved du alt det? Jordan ved alt. Nok, at du kan det der. Men det skal jeg ikke bruge. Jeg skal bare vide, hvor min halskæde er. Det er der, hvor dit hjerte er. Mit hjerte. Hvor mit hjerte er. Min mor! Tak!